Nu kommer de. Hurtigt. Det er virkelig vigtigt, at de andre overhovedet ikke hører, hvad vi snakker om. De lagde slet ikke mærke til os. Der er vi sgu heldige. Au. Det er Hej. det. Hvad vil du, Pete? Jeg har bare lige videre med hørt noget af det, vi snakkede om. Nej. Godt. For det var ret hemmeligt. Faktisk så hemmeligt, at selv jeg ikke ved, hvad det er. Idiot. Okay, hvis I absolut vil vide det, så vil vi have vores egen YouTube-kanal. Og I skal overhovedet ikke på Nasse med. Det bliver vildt berømte. Nasse? Det er jer, der har nasset på os hver eneste gang. Slap nu af med det. Nej. Fandme nej. Jeg er så træt af det. Fint. Så er vi enige om, at Pellakits med og uden bindestreg aldrig nogensinde skal lave noget sammen med jer. Ikke? Det er det eneste, vi to nogensinde bliver enige om. Hvad er det for en chance? Hey, det er mit! Ole, de er taget vores! Det er os, der skal med! med! Det er os, der skal med, Ole! De er taget vores! Ja, nu stopper I. Hey, Pil. Kan du ikke bare acceptere, at I har tabt? Tabt. Det band er en klar vinder. Undskyld, herr generaldirektør, men som kong Salomons forlængede arm er jeg nødt til at sige, at det hele er gået retfærdigt til. Dette er de rigtige Pellakits. Ja, det er jeg fuldstændig ligeglad med. De her, de skal i hvert fald være med. Jamen, kan I så ikke bare være med alle sammen, unger? Nej, glem det. Og jeg er sikker på, at I skal nok finde en løsning.